Jeg har valgt at lave en skulpturanalyse af kalvebæren. Og det er en skulptur fra den arkaiske periode, som er fra 700 til 480 før Kristi fødsel. Den her skulptur den har en datering fra ca. 570 før Kristi fødsel. Og så hedder den kalvebæren på grund af på grund af at den bærer en kalv på ryggen. Man har ikke kendskab til kunstnerens navn, men den blev fundet på Akropolis i Athen og er en votigave til Gud, som sandsynligvis er Athene. Skulpturen den er 168 cm høj, og den forestiller en kurus, som bærer en kalv på skuldrene og holder kalven fast med håndkraft i benene. Kalven den er højst sandsynligt et symbol på en offergave, som så skal gives til guderne. Kalvebæren den er lidt usædvanlig fra den arkaiske tid, da kuroserne fra den arkaiske periode står med armene langs siden og er dannet med T-form ved overkroppen. Den har også arkaiske træk ved navlen, som man lige så på det der billede her. Og kappen den klæber sig ligesom til underkroppen, også til lårene. Og så er der også den manglende markering af hoften og lyske, som også er et arkaisk træk, som man for eksempel ser på det her billede, hvor at den her over har meget er meget markeret her i forhold til den her. Og så har den det arkaiske smil, som er et symbol for den arkaiske periode. Dens øjne er mandelformet, og har højst sandsynligt været indlagt med nogle sten her. Så har den skæg, noget af det er faldet af, som ligesom symboliserer den her modenhed, der indebærer i det. Kindbenene er markeret, som vi kan se her, og håret det ligner stadigvæk en paryk, som ligesom også er et kendetegn her fra den her periode. Men den her skulptur, den nærmer sig noget over i det naturalistiske. Det er, at for eksempel kalven her, den bryder den her arkaiske stil, fordi at den arkaiske stil er meget stiv, hvorimod denne her, den ligesom bliver brudt af den her kalv, og den ikke står med armene, kursen står ikke med armene ned langs siden. Og musklerne hos den her kurs er fremhævet og spændte, men dog ikke lige så meget som herover ved en skulptur fra en klassisk arkaisk tid. Kappen her er begyndt at folde, som heller ikke er et karakteristika ved den arkaiske periode, men den naturalistiske periode. Ja, det var det, jeg havde at sige om det. Hej.